8. 9. 16. 17. 24. 25. 30. 31. 9. Sure. 36. 37. 44. 17. 45. 52. 53. 60. 61.
68. 76. 77. 83. 84. 89. 90. 97. 98. 106. Faktisk hans 100 break nummer 140 i karrieren. Og se lige den der. Det er lækkerier. Super, super lækkert spillet. 150. 120. Meget, meget lækkert det, han leverer. Mikkel Morten. 133. Sådan der. Det er gylden spillet af Mikkel Morten. 140. Og turneringens højeste break. Allerede, det er super, super lækkert. 140. Og tredje frame til...